Bolden på skiden. Og det er 3 minutter. Lad os starte på. Du tager 2 skridt op med dragten. Stiller du dig ind foran vagten?
Så begynder du at tale på vagten. Jeg kan godt tage to store skridt imod. Så du går ind foran. Og så ud. Tæder den der ikke fra glidebanden. Der træsker du et par skridt derovre. Du må ind foran den anden der. Tell him.
Det går. Så må du godt tage dragten af det over. Så kan du bare hunden ind. Så kan du bare ind. Det var helt godt. Tag det godt. Jeg vil sige, at jeg er overrasket. Jeg synes, det er godt. Vi starter kontakten. Det tager hun kontakten til, den skal på. Lige som snart du har sagt goddag. Altså, det er som hun helt... Og hun faktisk ser det, hun ser lige igennem. Ja. Der er ikke nogen kontakt der. Og da hun først har goddag, så hun også... hun følger med uden nogen problemer. Og lad os også håndtere. Hun er ikke så vild med det. Lige men det tror jeg mere, fordi alt muligt andet er mere spændende. Ja, hun har meget travlt. Ja. Det har hun gjort. Så men, hun er meget aktiv hele tiden, kan man sige. Under lejen, der starter hun også meget aktiv. Ja. Altså, hun er meget aktiv, når hun leger hurtigt. Hun starter hurtigt, og hun er faktisk også svært at afbryde. Hun har fat i bolden et par gange. Træk den en lille smule tilbage. Og fordi hun griber med hende, så er der ikke nogen tvivl tilbage i den. Hun er ikke så meget bevidst, at vi vil rykke om på femmer. Men hun tager fat. Og hun tager også fat og hugger fat den træk i den. Hun bliver rusket meget bagefter. Det er i hvert fald noget, der skal have fat i. Under jagten, der først skal man løbe. Der påbegynder hun, men hun kommer ikke igennem. Og der får nogen tid på det her. Anden gennem løb, det er når hun tager derud. Det går faktisk fint hurtigt, så er det langsomt tempo, og så tager lige fat i det for at smide sig. Ja, så det er færdigt. Det er også fint. I skal væk her. Det er først, de skal væk. Det er altid så. Skal de også tage fat? Nej, de skal faktisk stoppe på halvvejen. Ja, okay. De skal løbe tid, som hun gjorde første gang. Det er det, der okay, så løb hun lige så kæt anden gang. Opdagede hun, hvad det handlede om. Ja, det var lige forkert. Så, men det er jo egentlig fint nok, at altså, hun er meget aktiv, så klart hun kan ja, ja. Stimulere hendes lyst til det bedste ting. Aktivitetsniveauet under de 3 minutter, det skifter ret hurtigt, altså der går først et eller andet minut, det er så rimelig stille, hun går rundt om snus og faktisk godt med, at hun går så omkring, begynder hun at kede sig. Så begynder hun at kede sig. Jeg har lige fundet en pind hister her. Så hun kommer også op i en 4 der. Ja. Der er noget stress på den. Hun stresser lidt op. Ja. Men det er jo ikke ja, så meget. Igen. Ja. I kædeldragten, der er sådan så næsten ingen runde. Altså hun dukker sig lige hurtigt. Ja. Og så går hun lige så en lille omvej op og kigger på den. Og det var, hun er ikke farlig, vel? Altså hun er sådan en halv meter fra, og der er ingen tur, altså, der er ikke spor farlig eller noget som helst, vel? Og hun når så først frem til kædedrækken, når den ligger helt nede. Det er også fordi, hun faktisk har opkæld. Det er også fordi, det siger ingenting. Hun synes ikke, det er interessant. Nej, der vil hun hellere lege med en pind, hun fandt, der var meget bedre, hvis du lige havde spejt til den. Ja, så ville jeg have bemærket. Ja, det er det, hun synes, det er meget sjovere. Så, men det er jo klart, der er jo ikke nogen hunde lige nu, fordi det har jo ikke været farligt noget tidspunkt. Så det er jo i sig udmærket, synes jeg da. Det er ikke knap så sjovt. Det er flygtet her, så lige de her 5 meter der. Og det går rigtig hurtigt. Der er ingen tvivl. Vi starter lige her. Orienterer sig. Det tager lige et halvt sekund. Der er du, ikke også? Men så hen til dig i sikkerhed. Og så lader du bare
begynde at gå helt ind til pladen. Så er han med det samme, og begynder at springe op på, og så se moden er ikke bare længere, vel? Der er overhovedet ingenting. Hun fandt sin at gynde tilbage. Ja, hun ledte efter den hele vejen. Det var bare så sødt. Så, ja, der kan man se, at hun løb lige hen til dig. Hun klarer det. Det er i orden med moren, så smule lige videre. Og der er heller ingen mere, det var. Der er stadigvæk lidt undervejs, der er stadigvæk sådan lidt konflikt med hende, at hun tager pinden og sådan noget. For det er også svært at skille med hende, hvad der er stress og hvad der er angst, altså hvad der er ungdom, og hvad der er stress. Ja. Fordi hun kører så højt, fordi meget hvad. Ja, hun er meget højt op at køre hele tiden. Ja. Skrive sådan, jamen der er simpelthen ingen flugttendenser, ingen true, altså er lige meget tæt, de kommer på. Ja. Og hun går så ud til den første kurant. Allerede når du går halvt fra den, men nu har jeg ikke opfattet det som bare, fordi hun har haft så mange overtrænsninger, i og med, at hun bare stod passivt, bare lige kigget på dem, og kigget over, og så hun kigget væk, og kigget på dig, og kigget på hende, og sådan lidt, ikke? Altså, hun har kigget alle vejen. Det er sådan lidt det der med, at hvis man ikke ser på dem, og hvis man kigger væk, så skal de væk næste gang, man kommer, ikke? Så det er det. Også derfor, hun går ud, hvis hun burde det til, og så er det nok en ting. Det tog lidt længere tid med den anden, fordi hun var lidt farligere, og der var altså en pind, der kom vejen op. Ja, jeg tror også, hun var begyndt at lege med den ene, så hun var ikke lige klar over, at hun var i gang med et eller andet. Så, men jeg alligevel ikke lave noget, kan vi lige så godt lege lidt her. Jamen, det er den, vi skal udnytte det. Der står en og keder sig alligevel. Ja, jeg kan så kaste lidt. Ja, det kunne man så. Og vi skarpede ved skuden, der er ingenting overhovedet. Altså, hun slipper lige så ud på at orientere sig. De sagde bange, ikke også? Nå, men vi skal den der leder, ikke? Så hun har faktisk overrasket mig rigtig, rigtig meget. Jeg synes, det er godt. Hun lige var en lille kylling. Ja, det har hun så ikke været. Men der skal nu hunden godt have klaret spøgelserne. Og vise igennem testen konflikter og overskudshandlinger og konflikter hele tiden med, at hun gør det med, at hvis jeg kigger på et særligt der ikke. Og jeg kan altid lave noget andet. Ja. Så gør det nok ikke noget. Men det er nok en med, at hun har så aktivt, hun har så højt op at køre, at hun gør det. Når hun gør det alt, når hun stresser, så skal hun noget. Ja. Og det er jo så. Jeg synes, det var godt. Tak. Så får du lige præsentationen. Det er en skam, jeg ikke skulle tage en tid. Ja. Værsgo. Det går nok.